Jeg animerede hele denne video kun ved hjælp af YouTube-undertekster, og hvis du ikke ser noget lige nu, betyder det, at du skal slå undertekster til, og derefter prøve at afspille videoen igen, så dukker det op for dig. Nu lagger det nok din enhed lige nu, så jeg beklager på forhånd. Men kommenter, hvis du overlever denne video. Og hvis videoen kører for langsomt for dig, kan du dele den med en ven i en Discord-kanal og se på preview. Der. Det vil køre meget bedre, og du kan sikkert drille dine venner med det. Sørg bare for, at du tænder for underteksterne i det lille forhåndsvisningsvindue, og så vil du kunne se alle underteksterne meget klarere, end ved at se hele videoen. Da Discord-forhåndsvisningen er mindre, vil den køre med bedre FPS og gøre billederne meget skarpere. Og for dem, der stadig ser i fuld skærm, og nu hvor jeg har frosset din enhed, lad mig fortælle dig om min fantastiske kanal, hvor du finder seje animationer og interessante ting om YouTube. Så tøv ikke med at abonnere, I folk.